Den væsentligste betingelse for en fred i Ukraine, det er først og fremmest, at parterne er klar til en forhandlet løsning. Det vil sige, at vi taler om, at parterne er modne til en forhandlet løsning. Modenheden i det her tilfælde, det afhænger af to forhold. Dels interne forhold, men også eksterne forhold. De interne forhold, det kunne for eksempel være, jamen er der en befolkning, der støtter op om en fortsat krig? Hvis der ikke er det, i henholdsvis Rusland eller Ukraine, så er det klart, så bliver man mere tilbøjelig til at ville forhandle. Fordi hvordan skal krigen fortsætte uden en befolkning eller en elite, der bakker op om fortsatte kamphandlinger? Tilsvarende, hvis vi taler eksterne forhold. I den her krig er det særligt relevant at tale om, at våbenleverancer til Ukraine er utrolig essentielle for, at kampene kan fortsætte, og at man altså ikke behøver at forhandle endnu. Og det vil for eksempel være, at det, der kunne påvirke Ukraines lyst til at forhandle, kunne for eksempel være, hvis det var, at vestlige våbenleverancer, de ville blive mindsket eller ophøre. Derfor har parterne også nu med deres øgede kamphandlinger i det østlige Ukraine vist, at det ikke er forhandlinger, der er på tapetet lige nu. Begge parter forsøger at opnå en aftale på deres egne betingelser ved at føre offensive operationer mod hinanden og simpelthen tvinge den anden part til at acceptere en fred på egne betingelser. Derfor er udsigten til fred også langt